Facebook-gruppen nåede 700 medlemmer, og derfor lovede jeg, at jeg ville give nogle gaver væk. Her kommer så den første af flere. Det er nogle hundegodbidder og en klikker, plus en pose til at have godbidderne i og nogle afføringsposer her. Det var noget, jeg fik til overs fra en konkurrence, jeg ikke fik lavet sidste efterår, så nu giver jeg det væk. Det er altså ikke en egentlig konkurrence i den forstand, så det eneste du behøver at gøre, det er enten at dele den her video, eller skrive en kommentar nedenunder og skrive giv det til mig, giv det til mig, eller noget andet fiffigt du kan finde på. Men altså, det her er en gave, fordi jeg gerne vil sige tak for de rigtig mange medlemmer, der er kommet på gruppen, og for den gode opbakning og interesse, der er for gruppen. Så del den her video, eller skriv en kommentar, så trækker jeg lod en gang i morgen.